Godmorgen. Velkommen tilbage her til Herning. Også tak for sidst. Det var dejligt, dengang vi havde landsmøde i København tilbage i marts. Men det er nu også dejligt at være tilbage her i Herning. Jeg er rigtig glad for at se, at så mange har fundet vej. Og det er dejligt at se jer alle sammen. Velkommen til de over 850 delegerede. Og velkommen til lige så mange gæster til det her landsmøde. Vi har et rekordstort landsmøde, det største i 10 år. Jeg vil også gerne i dag byde velkommen til de mange nye medlemmer, vi har fået. 51 af dem har meldt sig ind bare for at komme her i dag. Skal vi ikke sige særlig velkommen til dem? Jeg skal også byde velkommen til Venstres tidligere formand, Uffe Ellemann Jensen. Venstres folketingsmedlemmer, Venstres folketingskandidater, Venstres medlemmer af Europaparlamentet, Venstres medlemmer af hovedbestyrelsen, Venstres borgmester, regionsformænd, gruppeformænd, medlemmer af Venstre Ungdoms Landsstyrelse, herunder den nyvalgte formand Christian Lausten. Værsgo, velkommen. Også velkommen til repræsentanter for Liberal Oplysningsforbund, tidligere minister, tidligere medlem af Folketinget, og selvfølgelig sidst, men ikke mindst, velkommen til Venstres fantastiske medarbejdere. Velkommen også til Flemming Meyer, landssekretær for, og Martin Lorentzen, som er landssekretær for SSV. Hjertelig velkommen til jer alle. De rutinerede landsmødegæster bemærkede nok, at jeg ikke havde en velkomsthilsen til vores gæster fra Færøerne. Sambandspartiet de plejer at være her og overbringe hilsen til landsmødet, men i år er det anderledes. I år er det os, der skal overbringe dem en lykønskning, fordi formanden for Sambandspartiet, Bardur Nielsen, han blev i lørdags udnævnt som lagmand på Færøerne efter et fantastisk flot valg tilbage den 31. august. Skal vi ikke lykønske Bardur? Jeg skal hilse jer fra ham og sige, at han glæder sig til at overbringe hilsen til landsmødet til vores ordinære landsmøde i november. Kære Venstre, det er godt, vi er samlet. Vi har nemlig rigtig meget at være samlet om i vores fællesskab, Venstre. Vi, os der er til stede her i dag, vi er samlet, fordi vi har kærligheden til noget, der er større end os selv. Kærligheden til Venstre. Kærligheden til Danmarks Liberale Parti. Indimellem, der har den store kærlighed været i knibe. Og det har det været i Venstre siden sommerferien. I foråret, der gik vi til valg på frihed og fællesskab. Og må jeg sige, det endte med lidt for meget frihed og lidt for lidt fællesskab. Jeg ved, der er mange af jer, som i de sidste uger har mistet håbet, mistet modet, mistet troen på, at alle de mange frivillige timer, I har lagt for Venstre, om det har været det hele værd. Vi har oplevet skuffelser. Vi har oplevet vrede, bitterhed, og foragten har fået overtaget. Og ved I hvad? Nogle gange så har vores overordnede formål med partiet Venstre, vores liberale principper, vores politiske idéer, ja, de har været forsvundet, og i stedet har personspørgsmål været i centrum.
Jeg vil gerne have været meget af både det sagte og skrevne, og ikke mindst årsagen til det, foruden. Sådan tror jeg nok, vi har det alle sammen. Og ved I hvad? Vi har selv været ansvarlige for det meste. Inden for egne rækker. Der er ikke andre steder, at vi kan skubbe ansvaret hen, end på os selv. Der er sagt og skrevet ord, der måske bare skulle være tænkt. Men ved I hvad? Det er der ikke noget at gøre ved nu. I Venstre, der plejer vi ikke at have en elefant gående rundt og fylde rummet. Vi plejer ikke at være bange for at sætte fingeren lige der, hvor det gør ondt. Derfor heller ikke nu. Spliden i Venstre, den endte med en meget, meget tilspidset situation, som er årsagen til, at vi er samlet her i dag. Aldrig før i vores partis historie har vi oplevet en formand og en næstformand i så konfronterende og brutalt opgør. Aldrig før har vi oplevet, at Venstres bagland har reageret så skarpt. Ingen, heller ikke danskerne sådan uden for Venstre, er ladt i tvivl om, at det har været ubarmhjertigt hårdt. Enden blev på det, som bekendt, at både Lars og Christian valgte at træde tilbage. Der er gået nogle uger, siden det skete. Heldigvis er der løbet en del vand i både åen og under broen siden da. Det har levnet plads til både eftertanke og refleksion hos alle os, der er her i dag. Og nu kan vi så koncentrere os om det, om det konstruktive og fremadrettet. Og det er det, vi skal have fokus på nu. Nemlig at samle vores parti Venstre. I dag er en særlig dag. Vi skal vælge en ny formand. Det er også en særlig dag, fordi Lars Løkke, han har faktisk 25 års jubilæum i Folketinget i dag. Men i dag, der skal stafetten gives videre til den næste generation. Jeg er sikker på, at Lars han gør det i bevidstheden om, at Venstre kommer til at stå stærkere som parti end nogensinde før. Og i bevidstheden om, at Venstre fortsat er det bedste parti med den helt rigtige politik. Når vi samles til november, så skal vi tage afsked med Lars. For ved I hvad? Venstre skylder Lars en usigelig stor tak. En tak for den indsats, han har lagt for dagen for Venstre igennem 34 år. Og derfor så synes jeg egentlig, at vi skulle sende en stor tak til ham, men det har I næsten allerede gjort for den enorme indsats, han har gjort både som formand, men også som statsminister af flere omgang. Tak for det. Men vi skal også tage afsked med dig, Christian. Og det kommer vi også til at gøre i forbindelse med det ordinære landsmøde til november. Du har været partiets næstformand de seneste 10 år. Du har været gruppeformand af flere omgange, du har været skatteminister, du har været udenrigsminister, du har været formand for vores udviklingsudvalg. Christian, du har gjort en kæmpe indsats for Venstre. Tak for din enorme indsats.
Tak for det alle sammen. Som jeg sagde før, så er det jo kærligheden til vores parti, som er bevæggrunden for alles meninger. Alle har ageret ud fra, hvad de synes var bedst for vores parti Venstre. Og præcis som i al anden kærlighed, så er der ikke altid enighed. Og det har der jo ikke været. Men ved I hvad? Det er evnen til at tilgive. Det er evnen til at rumme. Det er evnen til at komme videre. Og respekten for den store fællesmængde og den delte kærlighed, der definerer det stærkeste forhold. Og i Venstre, der har vi store hjerter. Med meget plads. Også til at forsones. Første skridt på vejen, det bliver de valg, som I som delegerede lige om lidt skal foretage, så vi kan få en ny formand og en ny næstformand for vores parti. At et af valgen bliver et kampvalg, det er der ikke spor galt med. Tværtimod. Kampvalg er godt. Det øger at være en gammel tradition i Venstre. Og ved I hvad? Vi har knalddygtige kandidater, der både kan og vil Venstre. Og så byder kampvalget på mere end velkommen til både vores frie og liberale parti. Og ved I hvad? Uanset hvem der vælges i dag, så er der kun én, der vinder. Og det er partiet Venstre. Vores partis demokratiske regelsæt, det bliver nemlig brugt lige præcis, som det var tiltænkt, på en dag som i dag. For dagen i dag, det handler netop om ordentlighed, om opbakning til vores nærdemokrati, om respekten for alle kandidater, uanset hvem, der får mange stemmer i dag. Efter i dag er der kun én vej, og det er fremad. Med plads til respekt for frihed, til forskellighed, som definerer Venstres liberale sjæl. Efter i dag, der skal vi vise, at vi kan vende svære tider til en styrke her nu. Vise, at vi er mere end klar til at samle handsken op, til at stå i front for oppositionen i kampen for at vende magten tilbage til den borgerlige lejr og sætte en venstremand for enden af bordenden i statsministeriet igen. Mens vi har løbet rundt om vores egen hale, der har regeringen haft alt for frit spil. Men ved I hvad? Det slutter også nu. Og helt personligt, så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi står her igen til november måned, hvor vi kan komme til at drøfte meget mere politik, så vi kan bekæmpe den regering. Så vi kan tale også meget mere om alt det, vi gerne vil i Venstre. Diskutere, hvordan vi skal kæmpe for, at regeringen ikke får held til at ødelægge alt det, som vi har bygget op med Venstre siden 2001. Så vi skal have en anden statsminister i en fart. En statsminister for Danmarks bedste, mest ansvarlige parti, nemlig vores parti Venstre. Vi har haft to fantastiske valg i år. Det viser, at danskerne godt ved, hvem de kan regne med i Danmark. Det begyndte med Europaparlamentsvalget. Meningsmålingerne, de var helt hen i skoven. For modsat alle spådomme, så fik vi et formidabelt godt valg. Faktisk det bedste i partiets historie. Venstres dygtige EU-kandidater, de endte med at sikre 23,5% af stemmerne. Og både Morten, som sidder hernede, og Søren, de fik over 200.000 personlige stemmer hver.
Og sammen med de andre kandidater, der betød det, at Venstre har fået fordoblet sine mandater fra 2 til 4 i Europaparlamentet. Ved I hvad? Det synes jeg fortjener en hånd. Et par uger senere, der gentog vi succesen. Venstre fik over 826.000 stemmer på landsplan til folketingsvalget. Det svarer til 23,4%. Også her var meningsmålingerne til at grine af, så forkerte var de. Vi fik 141.000 flere stemmer end 2015. Jo vist lidt færre i forhold til 2011. Men ligegyldigt i hvilket historisk lys vi så folketingsvalget, så var det en fremgang på 3,9%. Den største mandatmæssige fremgang til et siddende regeringsparti i over 30 år. Folketingsgruppen den endte på 44 mandater, hvor Edmund Joensen fra Sambandspartiet var den sidste. Vi fik fremgang i, hold fast, 91 ud af 92 valgkredse i Danmark. Vi vandt med andre ord valget, selvom vi tabte magten. Vi vandt de 2 vigtige valg i det forgangne år, så skyldes det jo ikke kun, at vi har den bedste politik, de dygtigste kandidater. Det skyldes jo i høj grad jer, som sidder herinde. Venstres stærke, arbejdsomme og loyale bagland. Også her er Venstre Danmarks bedste parti. Ingen andre partier gør det så godt, som vi gør. Og ved I hvad? Den kommende formand, han kan både være stolt, han kan være taknemmelig, for at have så engagerede, vedholdende og ansvarlige medlemmer og støtter. Uden jer, så er Venstres formand og Venstre som parti ingenting. Men alle jer delegerede har jeg meget mere at sige til, når vi mødes til november. Men bare nøjes med at sige tusind tak for den kæmpe indsats, I har gjort her i foråret. Om et par timer, så har vi valgt den formand og næstformand, som skal sikre et borgerligt flertal efter næste valg. Den formand og næstformand, der kommer til at stå i spidsen for vores parti Venstre. Det er Venstre, som driver vores mål om at skabe et liberalt samfund. Det er Venstre, som forener alle medlemmerne. Om man bor i Lemvig, eller man bor i Lyngby, eller man bor på Østerbro eller Østermarie på Bornholm. Det er Venstre, som giver os passionen i livet. Det er Venstre, som driver os til at gå en ekstra mil. Og det er netop vores kærlighed til Venstre, som gør, at vi som parti er succesfuldt og har været det gennem snart 150 år. Vi skal fortsætte med at være det attraktive parti. Det parti, vi alle har i hjerterne. Også de næste 150 år. Derfor er tiden til igen at sætte Venstre først, før os selv. Nu skal jeg ikke tage mere af jeres taletid. Vi skal i gang med det, vi er her for. Og jeg ønsker jer alle sammen et godt landsmøde.